Du kommer bare nu. Sådan. Flot. Bravo. Sådan skal det være. Ja, det er godt. Så skulle glasene have stået, så du kunne hælde med det samme. Ja, det var fordi, jeg satte dem på barn. Det var fordi, vi skulle indvige barn. Skal vi tage monin nu, når vi er? Så skal jeg op i ovnen. Fedt, jeg fik den sgu. Fik du proppen? Fedt. Nej, proppen er væk, men du kan se kulsyren. Ja. Den flyver. Ja, det kan jeg jo ikke med det der kamera. Okay. Så er det bedste. Ja. Jeg skænker op imens. Det er bare til, når du tyrer. Når jeg tyrer. Den er lidt træls, når den pakker så godt ind. Det ser den ud lige. Og der er Ole også. Alle er klar. Alle er klar. Okay, vend lige lidt. Sådan. Alle klar? Alle er klar. Ja. Her. Ej, hvor det kører. Ej, hvor det kører. Godt. Så nu skal drikke af flasken. Der fik jeg sgu proppen. Må jeg se her? Vent lidt. Lige vent lidt.